Så er vi på vej hen til det første spot, jeg skal prøve i dag. Og lufttemperaturen den er cirka 1 grad, så det kunne være bedre, men vi prøver. Ja, så nåede jeg til mit første spot, og ja, det var sgu ikke så heldigt. Der er is på stadigvæk, så ja, der er åbent lidt ude foran, så jeg kan måske prøve. Jeg må se. Dejlig is. Prøver. Skal der blive svært. Så var der hug. Altså. Done.